lige ved at slå 18:30. Skudattentat i dag mod den islamkritiske debattør og formand for Trykkefrihedsselskabet Lars Hedegaard i hans hjem på Frederiksberg. En kugle gik lige hen over hovedet på Hedegaard, der dog ikke blev ramt. Det er jo forfærdeligt, at vi er kommet dertil i vores samfund, at der bliver lavet mordforsøg på personer, der benytter sig af deres ytringsfrihed. Attentatet blev i dag mødt med fordømmelse fra alle sider af Christiansborg. Det er meget alvorligt, og det er afskyeligt, at man kan have et sådan angreb på Lars Hedegaard. God aften og velkommen til en TV-avis, der i høj grad vil være præget af dagens attentat mod Lars Hedegaard. Vi går direkte til Københavns Politigård, hvor der lige nu er pressemøde om sagen. Det er sådan, at her kl. 11:20, som de har været ude i dag, der er der et angreb imod Lars Hedegaard Jensen ude på hans bopæl. Hændelsesforløbet er, at der bliver ringet på ude hos ham, og han kan konstatere, at det er, hvad han synes ligner et postbud, der kommer og skal aflevere en pakke til ovenboen. Og han går ned for at lukke op og tage imod den her pakke. Da han åbner, bliver der rettet en pistol imod ham, og der afgår et skud. Det er muligt, at han dukker sig, det ved vi ikke helt. Det er sådan et hændelsesforløb, hvor det er svært at genkalde, hvad var det, der skete. Men i hvert fald så bliver han heldigvis ikke ramt. Det kommer til håndgemæng imellem Lars Hedegaard og gerningsmanden. Og under det håndgemæng, der taber gerningsmanden pistolen. De kæmper lidt, og han får desværre fat i pistolen igen, tager ladegreb og skyder endnu en gang, eller forsøger derpå. Pistolen den klikker, og han tager så flugten. Det er sådan set hændelsesforløbet, som det har været. Gerningsmanden er en mand, ca. 25 år gammel, 175-180 cm høj. Han er almindelig af bygning, er mørkhåret, har mørke skægstubbe, beskrives af den forurettede som værende af sydlandsk udseende, måske arabisk. Han er iført en rød jakke, som er den forurettede af vidner beskrives som værende en postjakke. Der er et emblem på ryggen, som kan være et posthorn. Den jakken fremstår som værende af et tyndt stof, måske nylon, måske kan det være en regnjakke, det ved vi ikke med sikkerhed. Efter angrebet forsvinder gerningsmanden op af Pelagoniavej mod Sønder Fasanvej og forsvinder. Der er ikke nogen, der med sikkerhed har set ham siden da. Så vi er meget interesseret i henvendelser fra vidner, som både kan have set gerningsmanden før hændelsen, altså op til kl. 11:20. Han er forsvundet i ukendt retning, må vi sige, efter at han løb mod Sønder Fasanvej. Han kan være løbet op mod Roskildevej, han kan være løbet mod Valby Langgade, han kan være fortsat igennem Søndermarken over mod Pilallé, vi ved det ikke. Vi har fået en række henvendelser, og der er en del henvendelser, som vi skal følge op på. Det, der er meget vigtigt for os at sige, er, at vi ikke har fat i gerningsmanden og er interesseret i at modtage henvendelser fra befolkningen. Og vi har politifolk siddende i vores servicecenter på 114, som er klar til at modtage opkald fra vidner. Hvis nogen ved noget, skal de ikke tøve, de skal ikke tænke, det ved politiet i forvejen, de skal ringe til os. Ja, spørgsmål. Vi har mange efterforskningsvinkler, og det kan være hvad som helst. Lars Hedegaard er jo en kendt person, og det har jo hele dagen kørt med, om det var et politisk motiv, og det kan jeg sige med sikkerhed, det ved vi ikke. Det undersøger vi selvfølgelig, hvad motivet kan være, men der er ikke sagt noget i forbindelse med gerningen. Og det, der er meget vigtigt at understrege, er, at gerningsmanden taler dansk uden accent. Der er altså ikke tale om en udlænding. Ja. Det ved vi ikke på så tidligt tidspunkt, men vi gør selvfølgelig alt, hvad der overhovedet er tænkeligt for at sikre spor ude på gerningsstedet. Så sådan helt standard, så sker der jo det, når et menneske er udsat for sådan et angreb, og at man har været i nærkontakt med gerningsmanden, så tørres man af for DNA. Og om der i de aftøringer af DNA, det kan vi ikke sige noget om endnu, det må undersøgelserne vise. Vi har klart undersøgt mange ting. I har selv fulgt med i dag, I har set Rulle Marie derude, og det skyldes jo, at vi finder en pakke,
den pakke, som gerningsmanden kommer med derude. Og der kan jeg sige, at det har været også lidt fremme, hvor var der den pakke? Der var ingenting. Pakken var tom. Og den bliver selvfølgelig også undersøgt. Altså, der har været ryster ude omkring, var det en bombe osv. Det var det ikke. Ja, og derfor lader vi altså pressemødet på Københavns Politigård. Vi sender videre på både DR Update, og du kan også følge det på dr.dk. Men nu har jeg forbindelse på telefonen til dagens hovedperson, må man sige, Lars Hedegaard. Du har været til afhøring på Politigården hele dagen i dag, og vi kan forstå, at det er en voldsom ting, du har været udsat for. Fortæl os, Lars Hedegaard, hvordan har du det her til aften? Ja, altså jeg er lidt groggy efter at have siddet til politiafhøringer og undersøgelser af spor og så videre i morges siden klokken lidt over 11, så og det er det, jeg stadig i gang med, så lidt træt i hovedet, må jeg sige. Prøv lige at fortælle, det må have været ganske voldsomt, det ringer på døren, du lukker op, der står en mand med en pistol og peger på dig. Hvad tænkte du i de sekunder? Det var ikke sådan, det var. Han så ikke med en pistol og pegede på mig. Jeg åbnede døren for at modtage det, som jeg troede var en pakke fra et postbud. Og da jeg får pakken i hånden, så trækker han med det samme en pistol og affyrer skuddet mod mit hoved. Og han står sådan cirka en meter fra mig, og alligevel rammer han ikke. Det var jo meget heldigt. Går det op for mig, at det her var ikke galt. Så der, det var ikke det, der skulle ske. Så er det som om, at pistolen går i baglås eller et eller andet, og han står og fumler med den muligvis for at afføre et nyt skud. Og jeg går så til angreb på ham og prøver at slå ham i hovedet. Og hvad er det, tror du selv, der får dig til at gå til angreb på ham? Hvordan kunne du reagere sådan, tænker jeg? Ren instinkt. Altså overlevelsesinstinkt. Hvis jeg ikke havde gjort det, så havde jeg sikkert været død. Fordi jeg kan jo ikke, det nytter ikke noget at løbe, når han står med en pistol jo, og kan skyde mig i ryggen eller noget. Så jeg går ud fra, at det var det der gjorde, at det ikke gik, han det gjorde. Lars Hedegaard, alle taler jo nu om, hvad der kan ligge bag. Hvorfor skete det her? Hvilke tanker gør du dig selv om det? Jeg kommer med mange tanker, men jeg tror, at det er bedre, at jeg holder mine tanker for mig selv. Altså indtil videre. Der kan jo lægge to og to sammen, og så kan man så spørge om, hvad kan årsagen være til, at nogen vil prøve at slå mig ihjel? Altså, jeg er hverken narkohandler eller menneskesmugler, eller har lånt penge på det grå eller sorte marked, eller noget som helst. Altså, så hvad kan årsagen være? En der kan jo lægge to og to sammen og tænke sig om, men altså, det vil jeg helst ikke gøre her. Jeg vil også gerne lige nå at spørge dig her til sidst, Lars Hedegaard. Hvad skal der ske nu? Hvad gør du nu? Jeg ved det ikke. Jeg aner det ikke. Jeg er ikke færdig med at snakke med politiet endnu, og jeg ved faktisk ingenting om min fremtid, bortset fra, at de altså ikke vil lukke munden på mig. Jeg vil fortsætte med at skrive og sige sandheden, sådan som jeg ser den, og vil ikke lade mig intimidere til at holde mund. Det er det eneste, jeg ved. Lars Hedegaard, tak fordi du tog dig tid til at tale med os her. Velkommen. Hej. Og lad os så lige skrue tiden tilbage til i formiddag, hvor den islamkritiske debattør og formand for Trykkefrihedsselskabet Lars Hedegaard, som vi lige talte med, altså blev udsat for et drabsforsøg ved sit hjem. Skudepisoden fandt sted her på Pelargonievej på Frederiksberg, hvor gerningsmanden forsøgte at skyde Lars Hedegaard. Hedegaard slap fra angrebet uden at blive ramt. Klokken 11:21 modtog politiet meldingen om, at der var blevet affyret skud mod Lars Hedegaard. Episoden opstod, da det ringede på dørtelefonen hos Lars Hedegaard. Han kiggede ud af vinduet og troede, det var et postbud, da manden havde en pakke med sig og var iført en rød postjakke. Men da Hedegaard åbnede døren, skød personen mod hans hoved, dog uden at ramme. Derefter gik Hedegaard til modangreb. Der har været et håndgemæng mellem, hvor Lars Hedegaard slår ud efter manden, da han ser, at han har en pistol. Og det lykkedes så heldigvis, uden at Lars Hedegaard bliver ramt, at Lars Hedegaard så formår at få lukket sin dør. Gerningsmanden flygtede fra Hedegaards bopæl, muligvis ind i zoologisk have. Politiet har hele eftermiddagen afsøgt området. Motivet til drabsforsøget er endnu ukendt, men det kan hænge sammen med, at Lars Hedegaard i en årrække har været en markant kritiker af islam. Jeg betragter islam som den største trussel mod vores frihed i dag. I 2009 blev han anklaget for racistiske udtalelser, efter det her klip om muslimer var lagt på en hjemmeside. But they rape their own children. Yeah. I mean, you hear that all the time, that
girls in Muslim families are raped by their uncles or their cousins or their father. Lars Hedegaard blev dømt i landsretten, men senere frikendt ved Højesteret. Hedegaard er formand for Trykkefrihedsselskabet, der kæmper for retten til frit at ytre sig. Og her er man rystet over drabsforsøget. Det er jo forfærdeligt, at vi er kommet dertil i vores samfund, at der bliver lavet mordforsøg på personer, der benytter sig af deres ytringsfrihed. Ikke? Ja, og min kollega Claus Buhr er på Politigården, hvor der altså netop har været pressemøde. Jeg kan se, at der er lidt mørkt hos dig, men vi kan godt lige ane dig. Hvor langt er politiet i efterforskningen af det her attentat her til aften? De har stadigvæk et langt stykke, før de har fat i gerningsmanden, ifølge det, som politiinspektøren netop har sagt. De har ikke nogen endegyldige spor af gerningsmanden. Det kan godt være, at de har dem i form af DNA eller fingeraftryk eller andet, men det er ikke sikret endnu. Det er i hvert fald ikke noget, de har analyseret. Så derfor så beder de alle københavnere om at være på udkig efter den her mand på ca. 25 år, som måske var iført en postjakke. Ja, jeg vil bare undskylde, jeg afbryder dig. Jeg kan se, jeg er her endnu. Jeg kan ikke rigtig se dig, Claus. Til gengæld så har vi samlet et signalement af manden. Nej, jeg får at vide, at vi skal gå videre. Signalementet var der. Manden er ca. 25 år. Han er 175-180 cm høj og udlænding. Han havde kraftige skægstube omkring hagepartiet og var iført en rød postjakke og lyse kondisko. Så lykkedes det at få signalementet på